Jeg ved godt, at jeg ikke er som alt laver vlogs. Men det her det er for at præsentere, at jeg har lavet en ny kanal. Og jeg håber, at I vil subscribe på den, ligesom I gjorde ved den anden kanal. Så ja, det var bare det. Det er ikke kun lige sådan nogle 18 sekunders video, det her. Eller det er den jo ikke, fordi den er på 20 introen, så er det ikke sådan en normal 18 sekunders. Men det er bare før jeg præsenterer min nye kanal, og der kommer selvfølgelig en masse gaming og en masse ting, I vil måske synes om, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om I vil synes om det, men lige her, der er det bare mig. Der bare fyrer den af, du. Gør alt, hvad jeg kan for at fyre den af. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Så nyd det. Ka-ching!